Det er koldt. Jeg havde helt glemt, hvor fucking dårligt man egentlig sover i et telt. Jeg var frøst, og jeg ved ikke hvad. Så da klokken den er... Klokken er 20 minutter over 7. Og jeg tror, jeg kommer i seng klokken 2. Men lad os komme i gang. Så jeg er ved at lægge vloggen op her for jeg er ved at lægge vloggen op her for der skal op i dag. Men jeg skal op hernede. Jeg arbejder som frivillig hernede, mens jeg har tænkt, det kunne lige så godt gøre, så kunne jeg få billetten nok gratis. Så eller gratis, jeg arbejder for den, men ja. Videoen er ved at komme op til i dag, og ja, jeg skal ned og møde ind, så det passer jo fint. Vi sidder og skider os. Så laver Jan lige sådan en... og så går der lige en minut, og så bryder vi det sammen væk. Og så tror jeg, vi griner af, at vi griner. Lækkert. Vi dropper. Nu er klokken den er 9, og jeg skal lave noget arbejde for at gøre fortjent til det her billet. Så nu vil jeg lige lægge kameraet væk, og så kommer jeg igen, når der er gået et par timer. Vi ses. Så nu skal... Hvad laver du, mand? Nu skal vi have med. Du er lige derinde i aktivering. Du har også en. Jeg skal bare blive med en ski. En skibøger. Værsgo. Værsgo. Så er der gået et par timer. Og jeg er færdig nu her for at arbejde i dag. Kan jeg komme ud her? Jeg er færdig for i dag. Jeg har maling i hovedet, som I kan se. Jeg har fået vasket noget af det, jeg hænder det. Mine hænder var helt blå tidligere. Jeg har malet hele dagen, stort set. Lavet nogle ting og sådan noget, så ja. Men nu vil jeg prøve at se, om jeg kan komme ind på pladsen og lige kigge lidt rundt. Få lidt griner på. Nu har jeg let efter de der kammerater der, jeg ved ikke hvor længe. Jeg har prøvet at skrive til alle sammen, og der er ikke nogen af dem, der ser det på deres på fucking messenger. Og nu har jeg spurgt Mathias, hvor de plejer at ligge henne. Han er ude at cykle. Han har sagt, det er så et helt andet sted, så nu prøver jeg at gå derned og kigge. Men der er altså rimelig meget at kigge på. Nu prøver vi lige at gå herind og se, om vi kan finde dem. Jeg fik kontakt til Søgaard, så jeg tror muligvis, at jeg er på vej på rette vej nu. Og det var overhovedet ikke, hvor jeg var på vej hen lige før. Ja. Er Steve, eller hvad? Så nu lufter jeg bare. Hej bloggen, eller vloggen. Jeg er, hvad det hedder, jeg er ret stiv. Men nu bliver jeg lidt nervøs. Jeg vil godt lide. Så fandt jeg dem. Jeg har lige fået en par bajs og lige regnet i mellemtiden.
Nu skal jeg lige ned og have noget at spise, for jeg er sindssygt sulten. Og så vil jeg lige hurtigt ned og se, om mine ting de er døde. Nu her, når det har regnet. Og døde, altså jeg har alt mit elektronik har jeg bagpå, bare for at være sikker på, at det ikke får vand. Men jeg skal lige ned og se, om mit tøj og alle mine ting har fået vand. Men først skal jeg lige have et andet at spise. Nu skal jeg have fået pizza. Jeg er lige vågnet. Og klokken er 12. Så jeg vil sove videre. Vi ses i morgen.